og velkommen til Teen Time. Nu har vi altså rykket vores location udendørs, og det er fordi, at sommerferien er her. Og så skal man huske at nyde det lækre danske sommervejr. Som I måske ved, så har Teen Time fokuseret på en masse fritidsaktiviteter og hobbyer, som du kan bruge din hverdag på. Men nu når sommerferien er her, så stopper de her fritidsaktiviteter. Og derfor har Teen Time valgt at fokusere på en masse sjove ting, som du kan bruge din sommerferie på her i Østjylland. Så prøv lige at kigge med her. Det bliver mega sjovt. Vi skal besøge en masse sjove ting, som f.eks. Djurs Sommerland, Randers Regnskov og en masse andre ting. Så jeg håber virkelig, at du finder det interessant. Lige så sjovt måske som mit hår lige nu. Som den første aktivitet har Teen Time valgt at besøge Himmelbjerget, som ligger i Silkeborg. Og Himmelbjerget er virkelig, virkelig flot hen over sommeren. Der er grønt, og der er flot, og der er vand herude, og det er bare så nice at være herude. Himmelbjerget er faktisk totalt undervurderet, hvis du spørger mig og resten af teamet her på Teen Time. Som det fedeste herude, så kan du kan for eksempel tage herud og grille med din kæreste, med dine venner, og virkelig hænge ud herude. Det er det fedeste sted at hænge ud hen over sommeren. Der er også iskioske, og der er legepladser, der er udsigten til hele muligheden. Altså, det er virkelig lækkert at bruge sin sommerferie herude. Udover det, som det vigtigste, så kan du tage et tæppe med herud, og så kan du virkelig blive tagen, som er alle strøm her hen over sommeren. Men jeg vil godt lige vise dig, hvad prikken over ude er herude. Og prikken over i'et her på Himmelbjerget, det er der at få en lækker himmelbjergsvaffel. Så hvis det er, at du ikke ved, hvad du skal lave i sommerferie, så er det helt klart noget, som Teen Time vil foreslå dig. For det er så lækkert herude. I dag er vi med i hej og velkommen til Emimas show. I dag har vi den vidunderlige gæst fra Teen Time, Emily. Hun er i dag med for at snakke om de sociale medier og alle de fede ting, man kan lave på din telefon her i dit tv lige nu og her. Og fra en location til en anden, nu befinder vi os faktisk helt i Grenå, hvor vi skal besøge Kattegat-centret herude. Her er alt muligt godt for havet. Det er vildt alt det, som der egentlig er herude, og jeg glæder mig så meget til at se det. Som jeg sagde på Himmelbjerget, så er det allersjovest at bruge sin sommerferie sammen med sine bedste venner og sine veninder. Så derfor har jeg også inviteret min gode veninde med ind i studiet, eller ud i studiet, hvad man nu end siger. Og det er dig, Mima. Godt at se dig, min ven. Nu skal vi ind og se lidt på nogle hajer og på nogle saler og alt muligt spændende. Hvad glæder du dig allermest til i dag? Altså, jeg glæder mig mest til at se de her hajer blive fodret. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg har også hørt, at der er nogen, man kan svømme med hajer og sådan noget. Det er virkelig vildt. Det er sådan, det vil jeg aldrig ture overhovedet sådan. Men det er ret modigt dem, som der rent faktisk gør det. Men planen for nu, det er, at vi skal ind og se hajer blive fodret og trænet, og saler, der skal blive fodret og trænet. Og så skal vi bare gå rundt derinde og se alt det andet spændende, som der også er der. Så det glæder mig så meget til. Jeg håber også, du glæder dig. Og jeg håber også, at du glæder dig derhjemme i stuen, så lad os se at komme i gang.
store fritstående hajer og også vores to rotter. Hejene er så både blandt andet de her revlehajer, de store grå, der skal rundt lige her under mig. Og så er det også sandtigerhajen, hvis den altså er sulten i dag. Og så som sagt vores to vestatlantiske pigrotter. Så det er altså det, jeg skal både heroppe fra. Men jeg har altså taget min kollega Thor med, og Thor, du er trådt ud i vandet. Hvad laver du der? Ja. Jeg har været herude, fordi jeg også skal fodre nogle hejer. Det er vores bundlivende hejer, vores to nødhejer og så vores sethejer. Men jeg skal faktisk kun fodre det på dag. Jeg skal også prøve at træne dem lidt. Træne hejer, tænker jeg, okay, kan man lige ved det? Ja, det kan man faktisk godt. Jeg skal nok prøve at fortælle mere om, hvad det går ud på. Allerførst skal jeg lige kalde ind til hejtræning. Det gør vi ind med den her polynesiske hejdrangle, som det hedder. Og den laver sådan nogle lavfrekvente lyde i vandet, som hejerne vi kan høre. Nå, der er faldet lidt ro på her optur. Det var lige at give ordet videre til dig, mens vi lige styrer en fisk på til vores sandtigerhej. Ja, det kan det være, men jeg er stadig godt i gang med den her fodring og træning hernede. Jeg kan nok ikke rigtig undgå at lægge mærke til, at der kommer nogle gode flaskelyde hernede fra gang imellem. Det lyder nærmest sådan nogle gode, store pløvser, der kommer fra vores nødsejere over. Jeg kan lige prøve at vi kommer til at gøre det igen. Og det er faktisk en jagtstrategi, de her nødsejere har. Vi kan lige prøve at se, at vi kan få den mørke her til at gøre det. Og det kan høre det. Og det er simpelthen sådan et undertryk, de kan lave i deres mund, hvorved de suger en masse vand ind i munden. Man har faktisk fundet ud af, at de kan bruge det uden naturen til at suge for eksempel fisk ud af levesprækker, og der er så... Høj! Prøv at se, at du ruller den der mørke løsning faktisk rundt. Og det er også en af de øvelser, som vi laver ved den her. Nemlig at få den til at dreje rundt, så man kan lave forskellige undersøgelser på den. Teknik der, det der lavet, det er kaldet en håndtakke, så kan vi nemlig lige tjekke øjnene,
Og Emima, nu sidder vi så her foran hajtanken her, og vi har lige set fodringen af hajerne. Og hvordan var det at se? Jeg synes, det var mega vildt. Og det var ret sjovt, at den der store fisk der, den sådan vendte sig om på ryggen og sådan noget. Det var ret mærkeligt. Men så i hvert fald lige et par skridt tilbage dengang, det skete. Ja, ja. Altså, det vil jeg have sådan en love-hate relationship til hajer. Mm. Jeg elsker at se hajfilm, og jeg elsker sådan noget med hajer, men jeg er så bange for dem. Altså, det er helt vildt. Altså, jeg var træk sådan næsten i der, dengang vi kom ind, fordi jeg blev så bange. Ja. Så altså, jeg har sådan lidt et lidt sjovt forhold til hajer, men jeg synes faktisk, det er mest spændende sådan noget med vand og sådan noget, men lidt bange for mig. Jeg har engang set en hajfilm, hvor det var sådan, at jeg sådan var nødt til at tage mine fødder op under mig i sofaen og sådan noget, fordi det var virkelig, jeg har sådan en lille frygt for hajer, men jeg synes bare, det er så fascinerende, og det var virkelig sjovt at se, hvordan de sådan kan opbevares i sådan en tank her og sådan at leve et normalt hajliv. Og, altså, men det er bare virkelig det skræmmende, altså virkelig. Ja, det er lidt skræmmende. Men nu har vi faktisk været rundt her på Kattegat-centret, og jeg synes faktisk, det har været virkelig sjovt, og jeg håber også selv, du har hygget dig. Men du skal lige sådan fortælle, om teenagerne sådan skal tage ud nu her, om du vil anbefale det. Altså, jeg tror, at jeg synes, det er mega fedt at sidde, for jeg interesserer mig om at tage mig for sådan noget. Men jeg tror, det skal nok måske, hvis man er lidt sporty i det, og hvis man er sådan lidt, man godt lige at prøve noget anderledes sådan noget, så synes jeg helt klart, at man skal tage ud, fordi det får man virkelig lov til at prøve. Man kan faktisk også svømme med hajer og sådan noget. Ja. Det turde jeg godt nok ikke. Nej. Men det kan man. Så altså, jeg synes helt klart, at man skal tage herud, fordi at, altså, jeg synes, det er mega spændende, selvom jeg er 16-17 år. Så. Ja. Men jeg synes også, det er mega fedt, fordi man bliver så oplyst herude. Der er alle mulige forskellige måder, så man kan finde ud af alt muligt om de her fisk og hajer, og jeg ved ikke, hvad rokker og maler og hvad der ellers er. Så jeg synes virkelig, det er sådan sjovt og givende og interessant sådan at tage herud. Så jeg vil i hvert fald helt klart anbefale teenagerne at tage herud, hvis det er, at de ikke lige ved, hvad de skal lave i deres sommerferie. For det var så fedt i hvert fald. Ja. Så står vi altså her ved dagens tredje location, og det er nu foran Tivoli Friheden i Aarhus. Så vi kørte hele vejen fra Grenaa og nu til Aarhus, og vi er så klar til at komme ind i Tivoli Friheden, for det bliver mega sjovt, tror jeg. Og Emima, du skal da selvfølgelig med igen ind i Tivoli Friheden. Og hvad er det, du står med der? Står med GoPro, som skal spændes fast på dig. Nå ja, det er jo det, den skal. Og hvad er det lige præcis, din GoPro er? Det er bare sådan, hvor at så sætter man på panden eller på maven eller sådan noget. Og så kan man så bare filme, imens man er i karusellen, i stedet for at man står med en telefon, og så falder den ned. Så det er faktisk et kamera, jeg skal have på, imens jeg prøver nogle af de her karuseller, eller hvad end der er derinde. Og så kan man bare se, hvordan det kører, og hvor forfærdeligt det er. Det bliver så forfærdeligt, og jeg kommer til at skrige så højt. Altså, det bliver virkelig sjovt. Men i hvert fald, så glæder jeg mig rigtig meget, og jeg håber også, du glæder dig derude. Og bare hold fast, for det bliver virkelig sjovt.
Nå, Emima, nu lakker dagen mod enden, og det har virkelig været en lang dag, synes jeg, men virkelig sjovt. Altså, jeg har aldrig været så mange steder på den samme dag, og det var bare vidt forskellige steder, og det var virkelig vildt, synes jeg. Hvad har din yndlingsting på hele dagen været? Altså, jeg elsker karuseller og rutsjebaner og sådan noget, så jeg elsker bare sådan forlystelsesparker. Jeg synes bare, det er så hyggeligt, og man kan bare have det så sjovt, så det har helt sikkert været til friheden. Jeg elsker det. Lad os lige prøve at se lidt tilbage på, hvad vi egentlig har lavet i dag, fordi vi startede dagen ud tidligt om morgenen, eller i hvert fald om formiddagen, ude på Himmelbjerget i Silkeborg. Og der startede vi ud op ved selve Himmelbjerget sådan, og så udsigten og sådan noget. Og så gik vi jo ned og fik en is, og det var virkelig hyggeligt derude. Og hvad var der ellers? Så var der en masse teenager og børn og alle mulige familier sådan derude. Og man kan godt se, at sommeren er trådt ind allerede, må man sige. Hvad var din personlige favoritting derude? Jeg synes bare, at Himmelbjerget er mere hyggeligt. Jeg ved godt, det er sådan noget, folk tænker sikkert, ej, det var sådan noget natur noget, det var så kedeligt. Men jeg synes faktisk, det er mere hyggeligt, og de har virkelig lækre is derude. Ja, men man kan også bare tage ud, og så kan man også bare hygge sig med sin veninder, eller gå en tur med sin kæreste, eller sådan noget af den stil. Ja. Så helt klart, så synes jeg, at Himmelbjerget er mere hyggeligt. Ja. Det er sådan en mere hyggelig side, synes jeg. Ja, det er sådan den mere afslappende sådan del af, hvad man for eksempel kunne lave her i Østjylland hen over sommeren. Er vi med i hej og velkommen til Emimas show. I dag har vi den vidunderlige gæst for Teen Time, Emily. Hun er i dag med for at snakke om de sociale medier og alle de fede ting, man kan lave på din telefon her i dit tv lige nu og her. Men efter Himmelbjerget, så tog vi jo afsted for lidt opdagelser ude i Kattegat-centeret ude i Grenaa, og det var virkelig sjovt, synes jeg. Det var totalt anderledes, og hvad var vi der? Så vi hajfodring og træning og de her saler her, og der var alle de her små krabber. Ej, det var virkelig klart med de der krabber der. Ja, det er virkelig vildt. Jeg tror ikke engang, at du nåede at røre med nogle af fiskene. Jeg var faktisk ikke nogen af fiskene. Gjorde du ikke det? Ej, Emima, vi er nødt til at tage det ud igen i morgen, så. Ja. Ej, jeg har rørt en masse fisk og sådan noget, og jeg synes virkelig... Jeg forstår heller ikke, hvorfor du turde. Det var virkelig... Det ligner heller ikke mig rent faktisk at gøre sig, men det var mega sjovt, synes jeg. Det var lidt anderledes sådan. Men jeg synes personligt, synes jeg, at det sjoveste var det der, hvor man sådan kunne prøve alle de der ting, sådan totalt high-tech, og med, vi roede kanoer og sådan noget, og det synes jeg var, det var faktisk min favoritting. Altså, det var virkelig... Det var fordi, der var også mange spil derude og sådan noget, hvor man virkelig følte, man var i naturen og sådan noget. Så men jeg ved i hvert fald, jeg blev også vildt skræmt af den her haj der. Som der var sådan den her haj derude, hvor at man bare står. Og så lige pludselig kom bare sådan en kæmpe haj op mod en. Altså, jeg fløj hen ad gulvet. Ej, det var virkelig sjovt. Det var det virkelig. Ja. Den der haj derude, hvor det var sådan, den var sådan, der, jeg tror kun det var den eneste af den her slags haj, men det var sådan virkelig mange tænder, den havde sådan, der sådan ud af ansigtet på den. Den var virkelig klam, altså det minder om den der Bruce der fra Finn Nemo. Det var virkelig uhyggeligt, synes jeg. Men jeg synes bare, det er så fascinerende, at de sådan kan bo derude, og at de faktisk har det godt, når de er derude og sådan noget. Ja, helt klart, det er det virkelig. Jeg synes også, den var fed, den der tunnel der, hvor det var, eller tunnel, eller hvad det var. Ja, kunne gå igennem for at se hajerne og sådan noget. Det var så hyggeligt, jeg elsker sådan noget. Du fortalte mig, da vi var derude faktisk, at du har sovet derude engang. Ej, det var dengang jeg virkelig, virkelig, jeg tror det var min skole, dengang jeg gik anden klasse eller sådan noget. Og så sov jeg så på sådan en lidt højere trappe, hvor der var sådan en pigrokke ved siden af. Og så larmede de så meget hele natten, og så var jeg bare lille, så jeg begyndte bare at græde. Fordi jeg blev så bange for dem. Hun begyndte så meget at græde. Altså 100% hun begyndte at græde. Men det var i hvert fald mega sjovt derude, synes jeg.
Og det kan så meget anbefales. Og det er sådan ikke så afslappende, men det er sådan, det er sådan spændende. Sådan, man lærer noget, imens at man sådan opdager nye ting. Det er virkelig for dem, som gerne vil prøve noget anderledes, fordi det er også virkelig anderledes. Ja. Men, så det er virkelig for dem, der har lyst til at prøve sådan noget. Fordi ja. Det er selvfølgelig virkelig hyggeligt at gå rundt og sådan noget, men, men ser også bare nye ting og sådan noget. Ja. Så det er virkelig hyggeligt også, synes jeg. Så havde været Grenaa, så kørte vi så til Aarhus igen. Og her sidder vi så nu her i Pariserhjulet i Tivoli Friheden. Og det har bare været en så hyggelig dag, synes jeg. Vi har prøvet radiobiler og sådan magihus-agtige og rutsjebaner. Og jeg ved ikke hvad, vi har virkelig prøvet mange ting herude, så det har været så hyggeligt, synes jeg. Hvad har din yndlingsting været? Altså, det er mest sjovt med sådan et hus, hvor det kører sådan lidt af det værre siderne og sådan noget. Det kan man godt lide. Fordi jeg føler bare, sådan en freak, når der er på dem. Du er en freak, jeg når du er på dem. Jeg er en freak, når jeg er på dem. jeg fik det virkelig dårligt. Altså, jeg var lige ved at kaste op sådan, fordi vi var inde i det der rum, sådan, der sådan held sådan. Ja. Det var virkelig mærkeligt. Det gør vi. Jeg har stadigvæk gået ned i albuen, nemlig. Det er synd for dig. Det er meget synd. Det er godt, vi snart skal hjem, så. Det har virkelig været en hyggelig dag, men også lidt langt, fordi der er så mange ting, man kan lave i sin sommerferie her i Østjylland, faktisk. Ja. Men der er så mange ting, at vi simpelthen ikke har kunnet nå at lave med i dag, så det vil sige, at vi tager afsted igen, og så laver vi et ekstra Teen Time-program, som også kommer til at handle om andre ting, som man kan lave i sin sommerferie her i Østjylland. Så det vil sige, at hvis du sidder derhjemme og tænker, ej, måske var der ikke lige nogle af de der ting, som jeg godt kunne tænke mig, så se med igen næste gang, vi har Teen Time, fordi der har vi endnu flere ting, som du kan lave i din sommerferie i Østjylland. Tak for, at du kiggede med. Vi ses senere i Teen Time. Som du kan bruge din sommerferie på. Som du som teenager kan
I løbet af det... Jeg tager lige igen. Du er skæg. Ja, det er sådan lidt. Og jeg kan ikke se noget. Okay. Okay. Altså. Hvad du kan lave i din sommerferie her i Østjylland. Der er små souvenirbutikker, som virkelig er søde. Man kan ikke sige søde. Som virkelig er cool. Brug din sommerferie på. Det var ikke så godt. For det bliver epic. Har jeg da inviteret min veninde med herind i dag? Eller havde med herud i dag, må det nærmere være. Og det er dig, Emil. Okay. Og fra en location til en anden. Hold da op. Okay. Oh my! Flabet. Okay. Derfor har jeg da også inviteret min veninde med. Sådan der. Hej, Mima. Hej, Emily. Ja. Det er Grenaa, hvor vi skal besøge... Okay, jeg tager lige igen. Okay. Grenaa, hvor vi skal besøge Hej Finde Center. Hej. Gør det, gør det.